Jeg går på nuværende tidspunkt i 3.G på Det Blå Gymnasie i Tønder, hvor at jeg bliver student her til sommer. Jeg har som valgfag valgt psykologi C, fordi det er noget, jeg gerne vil tage med mig videre som uddannelse måske. Og der lærer man også en masse både om sig selv, men også om andre, hvorfor vi gør de ting, vi gør. En obligatorisk fag, vi har her på HHX, som de fleste måske ikke er klar over, det er erhvervsjura. Erhvervsjura, det er med til at hjælpe os med at danne et overblik over, hvordan den danske lov hænger sammen, både på personlig plan og på virksomhedsmæssig plan.